læse den. Den er ganske kort, og det kan jeg ikke forestille mig, at nogen andre kender herinde. Men den er i, den er kommet over i danskbøgerne. Den er gået over i undervisningen. Den er blevet en klassiker. Og det kan jeg virkelig godt forstå, fordi da jeg skulle genlæse, nej, hvor er den god. Så, ja. Så det er jeg glad for at komme til at tale om det. Men så da jeg så fik at vide, at jeg skulle tale om engle, så sagde jeg, at jeg skal også tale om modsætningerne. Modsætninger til engle, det må faktisk være dæmoner. Fordi jeg arbejder altid med modsætninger i det, jeg skriver. Altså, og i det hele taget, sådan som jeg opfatter tilværelsen. Så når vi så ser sådan skitseret, så tænker vi, engle det er det gode, og dæmoner det er det onde. Men så enkelt er det altså ikke. Og derfor er overgangen fra det gode til det onde, fra engle til dæmoner, det er flydende, og det vil jeg så prøve at belyse i det, jeg siger i aften. Og det er jo svært at skille det gode fra det onde. Og det er vigtigt at indse, at livet, det er ikke kun lykke, selvom det selvfølgelig ville være herligt, hvis det var. Men vi bliver nødt til at regne med, at der ikke er lykke hele tiden. Og det vil her i den vestlige kultur, der vil vi faktisk ikke rigtig finde os i det. Vi vil have velfærd, og fordi vi tror, at lykke er noget materielt. Og hvorimod i Østen har rejst meget, der ser de, hvad ulykken gør ved dem. Så der ser de det som et vilkår. Og en gang jeg var på Bali, der så jeg de der, de har sådan nogle statuer rundt om, ude for deres templer. Sten, sådan store stenstatuer. Og omkring, der var svøbt noget, et stykke klæde, et almindeligt stykke stof. Men det var alt, hver gang det var tavlet i sort og hvidt, og sorte og hvide felter var lige store, ligesom skakbræt, kan man tænke sig, men bare et stykke stof. Og så spurgte jeg, hvad det skulle symbolisere, og så sagde de, det er fordi, der er lige meget sort og hvidt i vores liv. Det er lige meget sorg og glæde og så videre. Og så vil jeg læse den her novelle, Englene, for jer, for så kan I se, at det der med engle, det er lidt kompliceret at være engel. Og nu begynder den. Det var slået stort op i avisen. På siden med forlystelser var det annonceret som en sensation. Og de talte om det ved morgenbordet, fordi det var søndag, og de havde tid til også at læse annoncerne. Drengen råbte straks op om, at han ville, det ville han se. Og moren bed tankefuldt sit rundstykke til krummer, mens hun gentog annoncens ordlyd for at overtyde sig om, at der ikke var tale om misforståelse, men at det stod der sort på hvidt og så yderst troværdigt ud. Nyt i så, voliere med engle. Jeg troede ellers ikke, at engle, henvendte hun sig undrende til faren, som blot svarede, at hvad ved man. Og drengen hylede, at han ville afsted med det samme, men skønt det også var morens største ønske, lod hun fornuften råde og foreslog, at de ventede til det blev mandag, fordi der er en søn, der altid var håbløs med mennesker foran alle huer, og hvordan ville det så ikke være sådan en dag, med den sensation enestående i Europa, som der havde stået i avisen. Nej, vi venter til i morgen, slog hun fast. Og faren åndede lettet op efter denne kategoriske afgørelse, så blev han fritaget for at tage med. Han ville være dækket ind bag sit arbejde, og kunne undgå disse ørkesløse vandringer fra bur til bur, med umotiveret lange stop foran de mindste og mest uinteressante dyr. Det forslag med mandagen fik derfor faren til at dukke veloplagt frem bag avisen og støtte moren i, at det absolut ville være en fordel at vente til næste dag. Drengen surmulede, men fik dog dagen til at gå, og natten blev bort i søvnen, så det trods alt omsider blev mandag morgen. Drengen sprang ud af sengen længe før han plejede, og foreslog, at de straks begyndte forberedelserne til at komme afsted. Moren prøvede fra dynens dyb at forhale det en smule med forsikring om, at haven slet ikke åbnede foreløbig. Men snart løb de lige ivrigt omkring for at klæde sig på, spise og tage afsked med faren, som ønskede dem en dejlig dag, og sagde, at han glædede sig til at høre nærmere, når de sås igen. De stod foran porten, netop som den blev åbnet, og drengen travede ind et skridt foran moren,
men med armen strakt bagud og hånden i hendes, for at være forankret til noget sikkert herinde, hvor alle de mærkelige væsener knurrede, grøntede, brølede eller skreg ved synet af dagens første besøgende. Selv moren følte sig en smule beklemt ved at være helt alene blandt de mange dyr. Ganske vist var de bag tremmer, men tænk, hvis der var glemt en låge et sted, så den stod på klem, og et farligt rovdyr når som helst kunne komme gående lige imod dem her på en af de stier, som de ret formålsløst krydsede rundt på, fordi de ikke vidste, i hvilken retning de skulle søge havens nyanskaffelse. De gav sig ikke tid til at standse op foran de kendte buer, skønt drengen gerne ville, men moren hev afsted med ham, mens dyrene interesserede fulgte dem på vej, så langt som deres bur tillod det. Det var en lettelse, da en opsynsmand dukkede frem bag et hjørne. Englene, spurgte moren, hvor har de dem? Et øjeblik var hun bange for, at han skulle give sig til at le, fordi det havde været en trykfejl i annoncen. Men han tog ganske roligt til kasketten med to fingre, hvoraf den ene havde et par halmstrå dinglende, klistret fast af et eller andet, der lugtede svagt af rovdyr. Efter denne høflige hilsen anvendte han nu den halmprydede finger til at pege med. Først til venstre, så lige ud, så til højre, og igen lige ud, og så skulle de være der. Nej, hvordan var det nu, sagde moren, da de småløbende begyndte at bevæge sig i de angivne retninger. Men om de nu overholdt hans plan eller ej, så stod de i hvert fald lidt efter foran et langt, lavt hus, forsynet med et skilt, der angav indgang til englene. Man så straks, at skiltet var nymalet, men huset havde været der altid. Så vidt moren huskede, havde der været kolibrier derinde. Dem måtte de så have flyttet til fordel for englene. Så er vi her, sagde moren, og tog lidt sikrere fat i drengens hånd. Men han rev sig løs og sprang foran hende ind i huset. Hun fulgte rask efter, for man kunne aldrig vide, ja, hvad vidste man egentlig om engle? Der lød en næsten orkanagtig susen, da de trådte ind. Og for enden af huset, hvor en vældig voliere var bygget, så man kun et virvar af store hvide vinger, der slog op og ned i luften og stødte sammen, så fjerne løsnede sig og flagrede rundt overalt. Se her, råbte drengen henrygt, en englefjer, og han pillede en lille skinnende hvid, et lille skinnende hvidt dun af sit ærme og holdt det op til munden for at puste til det. Råb dog ikke sådan op, viskede moren. Ser du ikke, hvordan du skræmmer de stakkels engle? Før de falder til ro, kan vi slet ikke se dem rigtigt. Der stod en bænk i nærheden af buret. På den satte de sig for at afvente, at englens forvildede herbasken skulle høre op, så man kunne skelne den ene fra den anden. Vi har ikke noget fodret dem med, viskede drengen skuffet. Hvad spiser engle? Ja, hvad spiser engle? Moren kunne ikke svare, og derfor blev hun glad, da hun opdagede skiltet med fodring forbudt. De må ikke fodres, sagde hun til drengen. Men hvad spiser de, når de spiser, blev drengen hårdnakket ved. Og moren mente, at hvis de blev der tilstrækkeligt længe, ville dyrepasseren før eller senere dukke op med mad til dem, og så kunne de få at se, hvad han gav dem. Englene begyndte at falde til ro. En efter en satte de sig på grenene i det store træ, der stod midt i buret. De sad med ryggen til moren og drengen, som om de betragtede udsigten ind over et landskab, der var malet på hele burens bagvæg. Det var et maleri, hvor den perspektiviske virkning i den grad var lykkedes for maleren, at landskabet ingen ende syntes at skulle få. Bjerg lå bag bjerg, og træ stod bag træ, og sky sejlede bag sky, helt ud mod en horisont, som aldrig blev synlig. Det var måske ikke underligt, at englene så i den retning, i stedet for mod burets andre sider, der kun bestod af tremmer. Men ærgerligt var det, at man ikke fik andet at se af dem, end de store, sammenklappede vinger, der dækkede den let foroverbøjet ryg og hele nakken, så man i virkeligheden ikke kunne vide andet om disse engle, end at de bestod af vinger. Benene havde de krummet op under sig, og armene måtte være krydset foran på maven, for de var heller ikke synlige. Sådan sad de i evigheder. Drengen begyndte at kede sig og foreslog, at de skulle se nogle af de andre dyr, men moren var overbevist om, at der før eller senere måtte ske noget inde i buret. Man vidste da, at engle fløj, at de sang, og at de hele taget var livlige og foretagsomme sjæle. Derfor overtalte hun drengen til at blive lidt endnu. Han måtte gerne gå omkring, hvis han listede, så han ikke forskrækkede englene. Drengen kravlede befriet ned fra bænken,
og begyndte en undersøgende vandring langs væggene. Kiggede ind i alle kroge bag spande og redskaber. Moren lukkede øjnene og småblundede, de havde været tidligere oppe. Pludselig vågnede hun op med et sæt ved at høre en klukkende latter fordele sig i hele rummet. Hun så drengen stå helt fremme ved buret og kilde de nærmest siddende engle med en lang kvist, som han måtte have fundet et sted derinde. Englene lå og rørte på sig, puffede til hinanden, så morskaben spredte sig til alle i buret. Man så dem tjatte overgive med de buttede lyserøde arme, og lidt efter strakte de deres små ben bagud og lagde sig vandret i luften, parate til at flyve, hvorefter de foldede de mægtige, skinnende vinger ud, der virkede så mærkeligt voksne og færdige i forhold til de korte, dukkeagtige lemmer og den lille, runde barnekrop, som kom til syne, da vingerne skiltes. Som ørne gled de lidt efter gennem luften, og skønt pladsen var begrænset, når vingerne var slået ud i deres fulde omfang, hvad man åbenbart ikke havde taget i betragtning, da buret blev indrettet. Det var tydeligvis lavet efter englens mål i sammenklappet stand. Så lod det sig alligevel gøre for dem at svæve ubesværet rundt derinde, fordi de fløj efter et system, der var så præcist udtænkt, at det kom til at ligne en luftbåren minuet, der ledsages af en henrivende nynnen, som steg i styrke efterhånden, som denne vægtløse dans blev mere og mere ekstatisk. Drengen havde smidt kvisten i en sikker fornemmelse af, at nu behøvede han ikke længere at kilde dem. Han havde næsen halvt inde i buret, hans øjne fulgte opmærksomt englenes bevægelser, og hans læber slikkede uafbrudt på en af træmmerne. Sceneriet varede lige til en dør blev åbnet med stort rabalder, og en høj skramlen af redskaber fik englene til hurtigt, som i panik, at genindtage deres sammenfoldede stilling på grenene. Her kommer jeg med fodret, forklarede den indtrædende, der på grund af sin uniform og den medbragte trillebør ikke kunne være andet end dyrepasser. Hvad spiser engle? Drengen var glad ved udsigten, for det endelig at kunne få dette spørgsmål tilfredsstillende besvaret, og løb hen til dyrepasseren for at se, hvad han havde i trillebøren. Dyrepasseren sagde, at det var kostbart foder, og pegede på et læs af rosenknopper. Andet vil de ikke have, sagde han ærgerligt. Kræsene, det er de sgu. Vi har prøvet med andre blomster, men nej, de skulle nødigt dø af sult, nu hvor vi lige har fået dem. Han nærmede sig buret og åbnede en lille lem, hvorefter han begyndte at stikke rosenknopperne ind til dem med en lang fork, som han holdt ud fra sig i strakt arm. Hvorfor går du ikke helt derhen, spurgte drengen forbavset. Dyrepasseren svarede, at han ikke ville nægte, at han var en smule utryg ved disse engle. Man ved aldrig, hvad de kan finde på, sagde han. Det hele er så nyt, så erfaring har man ikke med dem. Publikum var altid tilfreds, når der kom noget nyt, men for dem, der skulle passe dyrene, var det ikke så lige til. Hvordan tædede nu sådan nogle engle sig i fangenskab? Hvem kunne vide noget om det? Så snart han begyndte at proppe fodret ind til dem, stimlede de sammen foran lugen og kastede sig grådigt over det. Med bøjede hoveder knaskede de ivrigt alle rosenknopperne i sig, og da alt var væk, klaskede de sig vel tilfredse på de runde maver, slog lidt med vingerne, uden dog at ville flyve, og smålo med lave olierede stemmer. Nu skal de have harperne, sagde dyrepasseren. Så snart de har spist, skal de have harperne. Det er fanden til besvær, i stedet for at de kunne have dem derinde hele tiden, og selv tage dem, når de ville spille. Men så er det, de lader dem ligge og flyde på bunden, og hver gang de ikke bruger dem, og det kan vi ikke have. Dyrepasseren hentede en sæk, som han løste op for, og en efter en stak han harperne ind gennem lugen. Englene forhastede sig ikke, de var mætte og lade i bevægelserne, men om sider havde de der hver af dem en harpe, som de sprang op i grenene med og gav sig til at spille på. Dyrepasseren satte sig på bænken ved siden af moren. Det var stadig nyt for ham, så han ville ikke gå glip af den koncert, der nu tog sin begyndelse. Med lav stemme forklarede han, at der skulle et ekstra skilt på muren udenfor og en ny annonce i avisen, som oplyste om dette. Der skulle stå sværernes musik. Og så tidspunktet, som nemt kunne berammes, da det, som hun netop havde set, fulgte umiddelbart efter fodringen. Må de vil, hvis der er mange mennesker, spurgte moren, og dyrepasseren indrømmede, at der var en risiko. De skulle have set i går, fortsatte han. Søndag i forvejen slem, og så efter den annonce i avisen. Ja, de skulle altså have set, hvad her var af mennesker. De måtte lukkes ind i hold, og hvad gjorde så englene? De hverken spillede eller spiste. Nej, de fløj som afsigtige ind i bagvæggen hele tiden,
som om de ville flygte den vej. Om de så kan se, det er et landskab, der er malet der, det ved jeg jo ikke. Men det var i hvert fald den vej, de ville. Dagen lang klaskede de mod den væg, og om aftenen var bunden fuld af fjer, de havde tabt. Jeg tog en lang kost, drejede dem ud, mens englene sov. Jeg skulle ikke derind, selvom de så helt udmattede ud. Man ved jo aldrig, vel? Hvad folk sagde, ja, de hylede op om, hvor søde englene var, og det var synd, de hele tiden skulle slå sig på den væg. En dame forlangte, at der endnu samme dag blev slået hul i muren og rejst en udendørs voliere, som de kunne flyve ud i. Så kan de jo ikke komme længere end dertil, sagde jeg til hende. Og så er vi da lige vidt. Det blev hun fornærmet over og gik sin vej. Moren nærvede sig en smule over, at dyrepasseren snakkede uafbrudt, for det kneb hende for hende at høre musikken. På den anden side var det naturligvis interessant med en fagmands oplysninger, som hun kunne bruge, når hun siden skulle referere alt dette for faren, som måske ville stille sig tvivlende over for hendes og drengens beretning, hvis den ikke på denne måde kunne underbygges sagligt og troværdigt. Så da dyrepasseren endelig holdt en pause i sin talestrøm, henvendte hun sig selv til ham for at spørge, hvor længe af gangen han lod englene spille. Det er noget, de selv bestemmer, sagde han. Hvordan skulle jeg få vristet harperne fra dem, så længe de er i fuld gang? Men vent nu blot og se. Og lidt efter begyndte englene, en efter en, at hoppe ned i bunden af buret. Det foregik med overraskende kluntede bevægelser, men det var måske harperne, der forhindrede dem i at være så graciøse, som man altid havde tænkt sig, de måtte være. De lagde harperne fra sig, og sad krumme og trætte ud og ind imellem hinanden. Vingerne hang slapt ned, og ansigterne var bøjet frem mod knæene, der var trukket helt op. Der blev så mærkeligt stille, indtil drengen, der stadig stod tæt ved buret, gav sig til at klappe i hænderne af alle kræfter. Han måtte kvittere for koncerten på den indlysende måde, og han blev ved at klappe, indtil der kom røre blandt englene. De rettede sig op, løftede hovederne og så lige hen mod ham. For første gang så man deres ansigter helt tydeligt. De havde ellers hele tiden været bortvendt eller i så hastig bevægelse, at man ikke havde kunnet opfatte dem. Men nu så man tydeligt, hvor forslået og forgræmmede de var. Store buler og dybe rifter. Ja, hele åbent sår skæmmede disse ansigter til. Det ligner slet ikke engleansigter, sagde drengen bagud mod moren og dyrepasseren. Og dyrepasseren undskyldte på englenes vegne med, at det havde lignet, men at det var den urimelige flyve mod bagvæggen, der havde ødelagt dem. Men de bliver snart klogere, lovede han. Kom igen om et stykke tid, så har de lært, at de ikke kan komme udenfor, så falder de til ro. De har jo deres harper, deres fodringstide og deres flyveture. Og så skal vi til at snakke lidt om, hvad det er for en underlig historie. Og der har jeg jo så brugt et virkelighedsbillede, en rigtig zoologisk have, og mennesker, der kigger på buerne og dyrepasserne, og der fodrer osv. En dagligdags gøremål og dagligdags mennesker. Og i den beskrivelse, der kommer englen så også til at virke helt virkelige. Det uvirkelige bliver virkeligt, men det giver en følelse af angst, af bundethed, magtesløshed og lukkethed. Det har I nok fornemt. Og hvorfor gør det så det? Jo, det er jo fordi, at englene er spærret inde, og det har de reageret på ved at flyve mod bagvæggen, hvor der er malet det landskab med et uendeligt perspektiv. Og gennem dyrepasseren, der hører vi, at englene har fløjet sig halvt fordærvet mod det landskab. Men da drengen og moren kommer, så sidder de og stiger imod det. Og så kan vi så spørge om, hvad repræsenterer det landskab? Det repræsenterer begrænsningen af deres muligheder. Og selvom landskabet forestiller noget uendeligt, så bliver deres muligheder ikke uendelige ved at flyve mod den bagvæg, fordi landskabet er fiktivt, det er noget, der bare er malet. Og det forekommer så meget mere urimeligt, som engle normalt i godsøjne er, hvor tid og rum ikke eksisterer. Vi forestiller os jo, at engle netop er i et uendeligt rum, og at de er symbol på kraft og på budbringere. Og så har jeg her trukket det der symbol ned ved at lade dem englene sådan visne for øjnene af os og ikke kunne komme ud og flyve sig forslået imod den der bagvæg. Man kan det er at demonisere et symbol ved at lade det tiltage sig noget, som det ikke er at blive til et væsen.
For eksempel har vi et eksempel på det i H.C. Andersens eventyr Skyggen. Her trækkes symbolet, her bliver skyggen klogere end manden. Jeg kan ikke rigtig huske det, men i hvert fald er skyggen en, der er blevet virkelig. No. Men her er så symbolet på englene, det er trukket ned. Jeg har gjort dem forslået og ældede, og da man endelig kommer til at se dem rigtigt. Og hvis der nu blev slået hul i bagvæggen, sådan som en af damen blandt de besøgende forlanger, så ville englene kun kunne flyve ud mod en ny væg. Altså så siger hun, der skal slås hul, så skal der være en voliere udenfor igen. Så kan de jo bare flyve derud, så kan det jo blive ved. Der bliver ved at være begrænsninger. Og derfor vil deres frihed ikke blive større, selvom de kommer ud i et nyt rum. Og engle, derved bliver englene i den der voliere, de bliver så et billede på det menneskelige univers, og de repræsenterer menneskets fremmedgjorthed. Og så har vi den der dressur. Det er dyrepasseren, der bestemmer, hvornår de skal fodres og hvornår de skal spille på harperne og så videre. De er altså underkastet spærringer udefra, og det er lige det stik modsatte af, hvordan man ellers har opfattet engle de sidste 1500 år. Og det der, altså, jeg har gjort dem, normaliseret dem gennem de der spærringer, som de er underkastet. Og dyrepasseren, han opfatter dem som tilfredse. Han siger, at de har jo, hvad de skal have. De har fodringstider, de har deres harper og deres flyveture, så hvad skal de med mere? Og derved repræsenterer dyrepasseren fornuften. Han har sine ordre fra højere steder, dem udfører han. Og så synes han, at så må englene bare være tilfredse med som han, de nu har, og de får ovenkøbet rosenknopper, som er åbenbart er dyre og skarpe. Og så danser de i den der luftbårne minuet, og hvad der ellers bydes dem af muligheder inden for afspærringen. Og så kan publikum se på dem, og publikum kan så se sig selv, spejle sig deres eget liv i det. Og dengang, da jeg havde skrevet som den her novelle, som var noget af det første, noget af det første, jeg fik udgivet, der vidste jeg ikke, hvorfor jeg havde skrevet den. Den her forklaring, som jeg nu er kommet med, den er jeg først kunne komme med langt, langt senere. Jeg vidste ikke, hvorfor jeg havde skrevet den. Jeg havde bare skrevet den, så sådan skulle den være. Men så er det så tit gået mig sådan, at så kan jeg få en forklaring, som kommer sådan på en anden måde udefra. Og her har jeg så den franske filosof Sartre læst det så mange år senere, at han har sagt, at mennesket er indespærret i en svimlende frihed. Og det er lige præcis det, de er, de engle. De er lige præcis indespærret i den der, det ser ud som en svimlende frihed, fordi det der bagvæg, den er malet som uendeligt og som et uendeligt landskab, de kan flyve ind i, og det kan de så ikke. Og det er nogle menneskelige vilkår. Og det tænkte jeg, at det er det, den handler om. Det vidste jeg ikke, da jeg skrev den. Og sådan har jeg også en anden gang. Jeg har tit med mine kvindelige personer i de der romaner, så senere har skrevet, de har tit været rodet ind i meget indviklet og ulykkelige kærlighedsforhold. Og jeg tænker tit, hvorfor kan de ikke snart gøre det lidt bedre, hvad? Hvorfor skal det altid være så kluder? Og så så jeg Kierkegaard. Han har sagt et eller andet sted, det var en dårlig pige, som ikke ville være ulykkelig for blot én gang at være lykkelig med Don Juan. Så tænkte jeg, så er det det. Så er det så det. Så nu har vi de der dæmoner og engle, nu har vi dem sådan lidt på plads. Og i modsætning til dyr, det er altså ikke noget med engle at gøre, men i modsætning til dyr, der kan mennesker tænke abstrakt. Det er derfor, vi kan forestille os de der engle. Og vi kan i det hele taget tænke sådan, hvordan det kunne være, og hvad nu hvis, og så videre. Det kan dyr jo ikke. En hund tænker jo ikke, hvad nu hvis jeg går hen om det næste hjørne, så bliver jeg måske kørt over. Sådan. Men vi kan hele tiden sådan blive ved og forestille os noget, der uden for den vedtagende begrebsverden. Og det kan vi så kalde det sådan en slags bevidsthedsspring.
Og i den slags bevidsthedsspring, der er det ikke nok bare at bruge hovedet, altså intellektet. Man skal også have at bruge sin fantasi, man skal have det kropslige og det sanselige med. Og det skal man for at kunne forestille sig noget uden for den der vedtagende begrebsverden. Og når vi gør det, når vi går ind i sådan nogle fantasiforestillinger, så er det ikke det, man sådan samtidig forstår ved, at det er en flugt fra hverdagen, og det er dagdrømme, og det er sådan ugebladsnovelleagtigt, eller det er stjernen for en aften, og alt sådan noget. Det er det ikke. Det er evnen til at kunne gøre det bizarre dagligdags, og det dagligdags bizarrt. Og det ved jeg, og det har jeg tit fået at vide, at det gør jeg i det, jeg skriver. Det er sådan, jeg slet ikke lader være. Og pludselig bliver det helt almindeligt for mig, at jamen sådan er det, og det er egentlig helt vildt. Og så lidt efter, så er det vildt helt dagligdags og så videre. Og nu skal jeg lige lave lidt reklame, fordi i næste uge kommer der en ny bog, og der er det rigtig tydeligt, at der er meget sådan det der bizarre og dagligdags. Og den nye bog, det skal I endelig huske, den hedder Fantomsmærker. Og med den og alt muligt andet, hvad jeg har lavet, der vil jeg sige, at vores dagligdag, den er større og rigere, men den er også farligere, end vi tror. Og der er mange, som ikke tør sådan rigtig gå ind i den, altså ikke rigtig tør gå ned i bevidsthedslagene og se, hvad sker der der. Der, hvor vi bliver konfronteret med smerte og længsel og sorg, og vores egen og andres død. Alle de der forfærdelige ting, dem bliver vi nødt til at ture og konfrontere os med. Og det er i de der spring i bevidstheden, som både omfatter drøm og virkelighed, som både omfatter det rationelle og det irrationelle. Og så samtidig så stopper man op og tænker, hvad er det, jeg vil, og hvor er det dog indviklet, og hvordan finder jeg ud af det her, og hvad er det, jeg har i gang i. Og så hvis jeg så skal give et svar på det, og det vil jeg så, det er, at jeg vil prøve at forstå, hvad det vil sige at leve. Og jeg vil prøve at opdage mig selv i dem, jeg holder af, og så give livet fylde. Og det, at det eksisterer, og det er jo at give livet fylde, det handler ikke kun om at være, om man enten er lykkelig eller ulykkelig. Det handler meget om at være til stede og være et virkelig bevidst væsen. Og for at være det, så behøver man ikke sådan at opsøge fare. Jeg ved ikke, I kan nok huske for nogle år siden, der var der en bjergbestiger, der hed Lene Gammelgaard. Hun fik mægtig stor medieopmærksomhed, og det virkede virkelig som om, hun havde styr på sit liv. Hun var en sej krop, der ville til tops. Men det blev en krop uden sjæl, fordi at hun viste overhovedet ikke, hvad hun følte, eller om hun overhovedet følte noget ved at se sine venner på grund og på vej op. Der var nogen, der ikke klarede det og lå døde i kulden og alt sådan noget. Og det kan man jo ikke synes er nogen særlig imponerende handling. Og fra eventyr, der kender vi det der med, at vi skal lære at gyse og frygte og overvinde uhyre. Og det er på en helt anden måde, for så er der tale om sådan at komme ned i de dybe bevidsthedslag. Det var hun ikke, altså hun var kun oppe på at gøre den der foretage sig det der, som alle kunne beundre. Men dernede i det dybe bevidsthedslag, det er der de store fællesdrømme bor. Det er det, vi kalder det arketypiske. Og der har vi nogle lighedspunkter, der er noget, vi kan genkende, og det er det, vi læser om i eventyrene. Eventyrene, det er sådan de der arketypiske drømmetilstande, som de handler om. Og et hvert livsforløb, hvor almindeligt det så indtager sig ud, der har vi altid det der gyset, angsten og kampen mod uhyret. Det vil melde sig på forskellige måder. Og det er ikke noget, vi kan flygte fra, det er ikke noget, vi skal flygte fra. Men hvis vi bevidst søger det, sådan som nu den der bjergbestiger lige en gammel gård gjorde, så kalder vi det, som er blevet sådan en kliché, at man skal overskride sine grænser. Det er blevet en misbrugt kliché. De fleste klichéer, de er jo udsprunget af nogle seriøse holdninger og beslutninger. Men så hvis de bliver brugt ustandsligt og i alle mulige sammenhænge,
Og så bliver det til noget fortærsket, så er det, man kalder dem klichéer. Og der vil jeg sige, at når man siger, at hun har overskrevet sine grænser, så er det blevet til en kliché. Men hvis man tager det alvorligt, det med grænserne, så er det ikke en kliché. Og det skal man. Man skal også overskride sine grænser, men så skal vi også kende vores grænser. Vi kan jo ikke overskride dem, hvis vi ikke ved, hvor de er. Og det vil sige, at vi skal også våge noget. Men det behøver ikke være sådan noget sensationelt noget for at få en sensationel berømmelse. Vi skal ikke hele tiden jagte sådan nogle nye muligheder, som aldrig bliver undersøgt ordentligt til bunds. Samtidig så kan vores følelser blive så stærke og mystiske, at vi ikke tør vedkende os dem. Og når vi så kaster os ud i noget hasarderet, bare for at komme lidt væk fra det på ydre plan, for at undgå det der stærke intense på det indre plan, så er det flugt. Så vi bliver nødt til at se det i øjnene, det der foregår inden i os. Og så synes jeg, at sådan den slags følelser, som jeg taler om her, det der sådan foregår dybt i os, det må være det, der vi kalder sjæl. Vi ved jo ikke rigtig, hvad en sjæl er for en størrelse. Og nogen siger, at det er bare noget overspændt snak, og andre siger ud fra religiøs overbevisning, at det så møder vi vores kære i det hinsides. Og Shakespeare, han hævdede, at de døde vender altid tilbage, men det var ikke ment som en trøst. Det var, de kom for at hævne sig. Og det sker også, at mennesker, der har udrettet noget stort, de bliver nærmest udødelige. De bliver genoplivet, hver gang de runder et jubilæum. Nu har vi jo lige haft H.C. Andersen i den grad. Og der kan være andre filosofer, der kan være nogle filosofer, der kan være nogle helte og digter. Og Che Guevara, han dukkede op som idol 30 år efter sin død, og så forsvandt han igen, da vi helst skulle glemme alt om at være revolutionære. Og det er jo ikke deres sjæl, der dukker op. Det er ud fra et kommercielt behov for, at nu skal der ske noget, for nu er det lige 200 år og alt det der. Så det har ikke noget med det, jeg forstår ved at deres sjæle viser sig igen. Men der er kulturer, der er overbevist om, at sten og træer og blomster har en sjæl. Og der er visse dyr, som bliver erklæret hellige. Indien er koen, jo som bekendt hellige. Og der er religioner, hvor sjælene vandrer og genfødes og antager stadig nye og mere udviklede former og stadig højere bevidsthed. Og så må vi så sige, hvad er bevidsthed? Og det svarer jeg, at det er nærvær. Og nærvær, det er at være så meget til stede i situationen, at den bliver til en oplevelse. Og det kan man ved at gøre sin hverdag, sin dagligdag, gøre sig rigtig meget umage med sin dagligdag. At man ikke kun ser frem til jul, påske og pinse og tante Annas 70-års fødselsdag, eller hvad det skal være. Det er, hver dag har nogle øjeblikke, som er så vigtige, hvis man finder ud af at gøre dem vigtige. Og i det der nærvær, der sker der en sjældent forening med dem, vi er sammen med i det øjeblik. Og det kan blive noget uforglemmeligt, det kan blive en åbenhed, hvor alt virer sig ud og glimter og funkler. Og der kan man så sige, at livet, det skal opleves, det skal ikke kun leves, det skal opleves. Og de der diskussioner om, hvorvidt sjælen overhovedet findes, de har stået på siden forrige århundrede. I midten af 1800, der var der en videnskabsmand, som påstod, at hjernen udskiller tanker, ligesom leveren udskiller galde. Og det blev naturligvis modsagt af filosofferne, og sådan har det fortsat lige siden, og sådan vil det fortsætte. Der er ikke noget endeligt facit på et så abstrakt begreb som sjælen. En neurolog, der var noget, der hed hjerneåret, det var i 1997. Der var der en neurolog i TV, som ved hjælp af computerbilleder ville overbevise os om, at følelserne sidder i hjernen. Og hvis vi troede på ham, fordi han nu var en autoritet, så ville vi miste lag på lag af de der mystiske dimensioner, som vi ikke kan undvære. For eksempel det, som kunst udspringer af. Og min definition på kunst, det er at vise en hemmelighed uden at røbe den. Det er sådan noget ubestemmeligt noget. Og så bruger vi ordet sjæl i
alle mulige andre, eller i alle mulige sammenhænge. Vi taler også om folkesjælen, og det bliver meget misbrug, for det kan blive til, altså for meget nationalisme. Det er en farlig måde at være beslægtet på, at vi siger, at vi tilhører en bestemt national, etnisk eller religiøs gruppe. Og det har vi rigeligt eksempler på lige for tiden, at det bliver sagt. Og at andre, der ikke tilhører det, er helt forkert på det osv. Jeg har et lille indslag om sjælen i en bog, som udkom i 1994. Og det bliver for vidt at komme ind på, hvad den i det hele taget handler om. Men jeg vil lige læse et lille bitte stykke, hvor der er en sjæl på færde. Og bogen hedder Nærbilleder. Og den ser sådan der ud. Og så har vi... Jeg synes, I skal slet ikke tænke på, hvad det handler om. Det skal bare være sådan løsslående. Da livet var sivet ud af Dorothea Yvonne, ostefabrikantens frue, fik sjælen et problem, fordi den efter ægteskabets lange indespærring havde mistet sit iboende instinkt for at flyve. Fru Dorothea Y's sjæl var som forpuppet, men omsider foldede vingerne sig ud, og gennem den selvsamme skaktåbning, som ostefabrikanten benyttede til sine op- og nedstigninger, steg den lige lugt op i den blå himmel. Først så den verden i fugleperspektiv, siden i sjæleperspektiv, og snart begyndte den at strejfe frit omkring. Jo mere den strejfede, jo længere og højere den kom op og ud, jo større blev verden, bestandig større. Alt det, der til at y i levende live, af bar forskrækkelse havde lukket øjnene for, vældede frem. En kilde, som den tørstige sjæl gråede drak af. Og så springer jeg lidt i det. Da den omsider fandt ud gennem skaktens åbning, burde alt have været godt, men nu blev sjælen hvileløs. Den frøs uden krop omkring sig, savnede en mund at tale igennem, seende øjne, lyttende ører. Der var så mange enestående ord, som skulle siges, så mange glitrende farver, der skulle ses, så mange bevægende toner at høre. Når sjælen vælger ordene, bliver de sande. Når sjælen kigger gennem øjnene, skifter de farve, og den sjælfulde lytten giver en klangbund så dyb som et ocean. Forsøgsvis lod den sig ned, snart her, snart der, men uden held, indtil den fandt fru Y i et fly på vej hjem fra Shanghai. Sådan kan sjæle flytte omkring på den mest naturlige og fordomsfri måde, for uden forandringer vil sjælene stivne. Kroppens drivkraft kommer af så meget forskellige vrede, længsler, skuffelser, lidenskab, men sjælene har kun forandringen som drivkraft. I den henseende er sjæle på samme tid uhyre enkle og dybt komplicerede. På grund af disse helt nødvendige forandringer kan luften under tiden føles tyk af svirrende sjæle. Det er, når de optræder i sværme. Hvis de kommer enkeltvis, fornemmes de som et pust i nakken og lidt øresusen. Fælles for dem er, at de forsøger at orientere sig i verden, og når en sjæl flytter ind i en ny krop, bliver denne krop til verden for dem. Så det var lidt mere, ja, og så kan vi, så tror jeg, at vi har snakket nok om sjælen, og det har vi ikke, vi gør bagefter, men altså jeg har snakket nok om det. Og det er i nysgerrigheden og forundringen, at vi henter erfaringer. Og jeg, når jeg skriver sådan noget der, så er jeg meget nysgerrig og også meget forundret over, hvad er det dog, der foregår. Men vi har hele tiden brug for at opdage os selv på sådan en ny, uskyldig og uspoleret måde. Det kræver meget ro at tilegne sig til livet. Det kræver, at vi tør se sandheden i øjnene og tør vise følelser. Hvis sjælen skal med, og så skal vi undgå overfladiskhed og alt, det skal ikke ske her og nu. Der skal være en fjernere tidshorisont, som vi vil hen til. Desværre er folk mere og mere fortravlet. Det er faktisk helt der er statussymbol i at være stresset. Og derfor kunne man godt bekende sig til langsomheden for at gå imod det. Og det er den form for langsomhed, som jeg mener gør sådan et øjeblik uendeligt. Det er ikke bare at være langsom og ikke give noget.
Og det er, der er stilheden også nødvendig. Vi behøver ikke lade munden løbe for at bevise, at vi er til stede. Nu er jeg godt nok snakket længe, men altså, det er jo også blevet bedt om. Men ellers så kan man også være meget, meget til stede, også være meget sammen i en stilhed, hvor der kan opstå et utroligt nærvær. Og det er en stor glæde og have tid til at fordybe sig i et enkelt emne. Og det er ikke kun på en intellektuel måde, men også på en spirituel måde, så opdage et univers, der folder sig ud. Og det er virkelig en modvægt til det der sabberkulturen. Og mange tror, at de bliver klogere af at vide lidt af hvert. Det er sådan den der paratviden, og det der tv-quiz, og man kan vinde både det ene og det andet. Men, og der kan selvfølgelig være en risiko ved den fordybelse ved, at man vender sig bort fra verden. Men verden er tilbøjelig til at åbne sig for den, der ved meget om lidt, frem for lidt om meget. Og inden vi træffer beslutninger, så skal vi være i ro, og det kræver ro at lytte indad, før man beslutter sig til et eller andet. Og hele det materielle ræs, vi tit er underlagt, det er noget, vi planlægger. Så hvis jeg gør det, så gør jeg det, og så kan jeg nok købe det, og så videre, og så videre. Men det er der, hvor vi er, som mennesker er uforudsigelige, det er det, der er det afgørende for vores liv. Og det er der, vi har brug for kunsten, fordi den er visioner, og den er syner, og den er sjæle, der vandrer over himlen, og kunsten har ikke nogen nytteværdi. Den skal skabe betydning, den skal ikke skabe profit, og den skal få os til at stoppe op midt i restløsheden. Kunst skal brænde sig ind i vores kroppe og sjæle, så der kommer sår og ar som tegn på, at vi lever. Og det vil så slutte med, og så skal vi have en pause, og det er ikke også passende nu.